Velkommen. Jeg vil lige vise, hvordan man nemt kan downloade Tumbleweed og brænde den til en CD eller lægge det på en USB. Hvis man går ind på opensuse.org, får man den her menu her, hvor man kan vælge Tumbleweed eller Leap. Og vi vælger Tumbleweed her. Her der kommer man ind på der, hvor man kan vælge, hvilken type man vil downloade CD, som også kan lægges på USB, og så følger vi den direkte. Der nu er den så download. Vi kan så ind og kigge her. Her der ligger så et snapshot, og det er en ISO-fil. ISO-filer kan brændes direkte i Windows 10. Så vi højreklikker, brænd diskafbildningen. Så får vi muligheden for at vælge, hvilken brænd en disk i. Vi trykker på brænd, og vi kan vælge at kontrollere disken efter skriven bagefter. Det plejer vi at være ganske glimrende. Hvis man til gengæld vil lægge det på en USB, og det er der mange, der foretrækker om dagen, så kan man gå ind og finde den her 32 disk imager. Den ligger på downloaden. Så går der lige lidt tid her. Og vi gemmer igen. Og da det er et lille program, så går det jo lynhurtigt. Her der kan vi bare dobbeltklikke på, eller klikke på den. Og der vil den så starte den. Starte installationen. Og man kan lige så godt acceptere det helt fra starten af, hvis man vil bruge programmet altså. Og vi laver bare en next her. Så får man lige sådan en halløjse af readme her. Her der har vi så selve programmet, det starter lige med samme. Og vi kan vælge, hvilken device vi vil have den på. Og der skal man nok lige kigge, hvor man har den liggende henne. Prøv så lige at tjekke her. Eftersom det, jeg har prøvet at installere Debian, så er det er den USB, jeg vil bruge, det er den her. Altså L. Vi kan vælge L her. Så skal vi finde image-filen. Image-filen, det var den, vi havde liggende downloaden her. Skal vi se, om jeg kan det. Det kunne man ikke. Ja, så har man snydet lidt. Kopiere det her. Og indsætte. Og når man klikker åben der, så burde den have været der, men det var den ikke. Ctrl-V. Sådan der. Så kan vi se den. Så har vi den der. Der kan man se, at her der kan man se ISO-filen. Nu kan vi så eller lade være. Og det næste det er jo bare lade være og bare skrive det til disken med det samme. Og så vil man blive spurgt, om man vil fortsætte. Og det vil vi godt. Og da den er så lille, så tager det lynbørge. Og OK. Og Windows kan
lave sjove ting. Og det er så en anden USB, som lige pludselig blev detekteret samtidig. Og her har vi så vores USB, som kan boote fra, når det engang bliver aktuelt.